Hvad så der? Det er mig, Skorstar.dk her, og velkommen til den her video. Jeg ved godt, det er lang tid siden, jeg sidst har lavet en video, men altså, i sommerferien, der var 3 uger på Lolland, på ferie hos min mor og morfar, og mens jeg ikke har været på ferie, jeg har bare haft sådan ferie, eller og så også weekender før ferien og efter ferien, har jeg lavet havedam, der kommer et billede af den. Ja, ja, et eller andet sted her. Ja. Og det har også taget noget tid, og så resten af tiden har jeg simpelthen bare ikke haft overskud til at lave en video. Jeg har spillet en masse computer, men jeg har bare ikke lige kunne magte at optage og redigere. Men det har jeg så gjort i dag. Der er et game på DOS 2, det er Phaser, det er DK5-tag. Link til begge dele nede i beskrivelsen. Ja, jeg tænker bare, at der er ikke andet for, end I må se, hvordan det gik. Det er langt, ikke? Det er vi enige om. Det er bare nogle low levels, I synes, man skal gå med. Det kan man også. Det styrer man selv. Lad os bare løbe med så, fordi vi er sygt dårligt langt spawn. Træk et lod. Nu skal de ikke gå langt. Ja, bare op på. Okay. Så vender vi bare herop. Jamen, skal vi ikke bare lave muren? Vi stiller os bare alle sammen over på hinanden. Til. Klik den bare. Bare ud af dem. Ja, det er nemt. De der er en her. Er de B eller hvad? Nej, der er bare en her. Han giver info. Han trækker sig. Ikke gå ind i et langt dør. Det er farligt derinde. Lad være med at blive B'et. Okay, der var bagfra. Så grøn kører tunnels, og hvem kører så B? Er det mig? Ja, min skal i hvert fald bare køre B. Jeg kan godt køre B. Så kører resten langt. B. Kør tilbage, jeg har langt. Ja, ham. En skubber lower, og tre går ind. Ja, bare bliv her lidt. Eller hvad? I har midt, ikke? Jeg tror ikke. Planter. Jeg har bombe der. Plateau. Drenge, pas. Rolig. Jeg har en flash. Vi kan gøre ind på. Drenge. Ja, bare kom med den. Jeg har en flash. Lower. Eller dark. Det er nice, det der. Hvor fanden blev den bombe af? Du trækker dig bare, når de kommer. Jeg flasher. To spotter kommer med. Nu kommer der flere spotter. Stadigvæk til spawn. De har købt en scout. Kys. Ham der er halv HP. Lang. Sygt. Okay, hvordan kan man ramme 32 i 3? Så kan du godt forstå, at han er halv HP. Jeg tror, de kommer her nu. Der er en, der går. Der er noget sygt. Ja, pas på, træk dig. Jeg kan ikke se en skid. Jeg kan godt smide et eller andet i hvert fald. Eller AK'er vi, eller hvad? Ja, det synes jeg. To runder foran. Lad os bare se om. Ja, vi har en lower spawn, os bare force. Jeg smider. Bare lad være med at spille lang, altså. Vi skal bare stå på side, lad dem komme. Lad os prøve at presse kort her, du. Blå. Vil du have M4'en? Jeg skal noget langt. Nice, en til Xbox. Eller også en lower. Lower. Ham kort skal både jiggle peak først, så Google kan skyde ham. Ja, præcis. Du bliver nødt til at gå ud og lave larm nu, mand. Ah, det er synd. Han er slidt. Ej, han er klar på det der. Nice. Jonasen. Ja. Det er smuk. Lang har trukket. En pit. Så lad ham være pit. Du skal lower. Bare tage vinkler. Ja. Han er så vild. Stadigvæk en pit. Han står bare hardscorper op. Jamen så lad være med at peek ham. De ved ikke, jeg kan. En til. Red. Nej, var han ikke midt? Bait på. Er der ikke nogen her, der er flash? Så kan grønne ja. Ind. Er de sight? Fuck. Nej, I bliver nødt til at snakke sammen, hvis I flasher. Grøn, han kan vende ryggen til, og så kan han få easy kills. Ja. En car. What? Nu.
Smukt. Sidst bliver nødt til at sidde sejt. Nej, det gør han ikke. Hva? Ja. Det er også for nogle hunde, der rusher sådan der. Det er kraftedme nyde. AV spawner derfor. AV lower. AV B. Lilla, vente lidt. Kan du flash? Hvor vil du have den, han? Bare her. Over. Du er lower. Kom nu, kom nu. Lower, lower. Jeg har lige skudt en lower. Ja, selv lower. Kører nok kort, så. Ja, kort, ikke også? Noget AV lower, tror jeg. Ja. En lower. No. Og to lower. Tag lige lang her, gul, så kan du koncentrere dig med kort. AV 3 ud lang. Bare sige til, hvis jeg roterer. Ja, jeg tror godt, vi kan... Der er en, der i hvert fald er side. Han fryser. Jeg kan flashe jer ind, drenge. Jeg kan flashe jer. En tunnels, og så en side. Dumt. Nej, vent til smoken dog, så væk, så vi sikkert holder tunnels. You are not kid. Vi har smoke til tunnels. Han er kar nu. Jeg piker jo ikke, men jeg bliver skudt. Jeg flasher den. Den er på side. Mere lang. Ja, der er 35 flashes på lang. Ja, en lower. En kar, så en lang hjørne. Nu tager vi den. Nu tager den T så ind. Det er nemmere T. Jeg skulle lige til at sige det. Jeg synes, det er nok okay at se til sig, at vi har kørt her. Det er fint. Nej. Jeg skal bare flash over i. De trykker bare W. Jeps. Vindu. Lige om lidt. CT, jeg planter bare safe her. En hold tunnels. Jeg tager tunnel. Tak. En vindu. En død vindu. En tunnel kommer nu. Ja. Jeg tror, der kommer en mere. Tunnels. Tunnels. Ja. Tunnels. Tunnels, ja. Sygt, god runde. Den der var default tunnels. En core. En til med, han har 1 HP, altså det er sygt. Fuck, altså. MacT, den sutter. Hvor skal du ud og spot? Jeg flyver, eller jeg kaster over taget. Tis, kør. Nice. Sis. Dreng, hvordan er nu med så auto pick up? Ja, med. Hold kæft, den whiff. 2 med. Men jeg... Gul, kan du flyve ud lang? Ja, smidt. Så flash jeg over. Jeg skal have flash, ja. Ja, du får 2. Du skal bare ud i blå container. Så kalde, om du ser nogen på vej mod pit. Hvor... Igen! Det er sygt! Så. Nice. Stak, mand. Wow. Ind mod CT AB. Ja. Du lige skudt AB'en væk. Det er sejt, altså mine skud, de kan ikke connecte. Er der ingen HP her der? Okay, sygt. Jeg skal lige have bumpen, altså. Så... Prøv at lave noget ravage med, så kan vi trække nogle grøn. Kan du køre tilbage op? Fordi så er meget blå, vi gør noget midt, og så kan I køre B, så trækker de sig. Jeg tror, de har en smoke tilbage eller sådan noget. Ja, så lad dem have det. Og den har de har ikke flere næse på B. Jeg laver lige noget larm på med lige om lidt.
Jeg har måske flashes. Det er det eneste. To med. Kør. Nu. Kør igennem. I skulle bare være klar, mand. Så, ja, altså bare kør. De er i midt. Nice. Det er også bare sygt, at de, fordi der er en mendigel i midt, så står der lige pludselig to AK's. Så de trukken sig forbi. Det er sjovt nok. Kan I flash mod langt? Kan du gøre det blå? Nej, det er der en anden, der skal. Jeg gør. Bare vær opmærksom på, at jeg hopper ud blå, og så ikke længere. Jeg skal bare ud til containeren. Jeg ser to. Ja, de er ikke pæt. Jeg tror måske, de trækker sig. Jeg tror ikke, de ved, jeg er ude. Nej, det er fint. Lad ham stå der. Gratis frag. De er trukken så for langt. Ja, en midt venstre side. Ja, så langt den er gratis. Dreng, prøv at køre langt så. Der kommer langt. Der er så en navi på sejl. Ja, en kar. Køber langt. Jeg tager ham bagfra B, drenge. Fød kar. Ro på. Det kunne måske trække nogle rotationer for B, det der. Ja, midten han forsvinder nu. Han så mig lige over nu. Ja. Skal jeg lige blive ved med at lave noget alarm her? Selvfølgelig står han der, mand. Fucking hund, mand. Grøn, du har bomben, og du er alene. Ja, jeg lover ikke. Sygt. En B. Ja, men han er tunnels, han kan være alle steder. Skal vi prøve at smukke med CT, og så... Ja, jeg synes, vi skal sats. Flash it over her. Bare træk herover i siden. Der er en til. Fuck, man, så slutter jeg af på days, man. Fucking taber. Altså, GG, VP, Russian. Shit. Hvad laver de? Jamen, jeg siger også tak for spillet, man. Jeg vil sige tak, fordi I så med på den her video, og vi ses i min næste video. Hej.